Værsgo. Hej, jeg vil gerne bevise sinusrelationen. Starter med at tegne en trekant. Hov, det er lige lidt for langt. B og C. A, B og lille c. Og så skal jeg skrive formlen til det, og det er sinus til A divideret med lille a er lig med sin til b divideret med lille b er lig med sinus til c divideret med lille c. Og med det, så skal vi kunne finde, nu skal jeg lige skifte tusch, finde højden på disse to retvinklede trekanter.